Godmorgen, Købsgaard. Godmorgen. Endnu en dag af vores daglige vlog-projekt er skudt i gang. Jamen, hvad skal der ske i dag? Altså, i morgen, det er jo dagen, hvor at mig og Mads, vi skal optage til vores year in review-video. Mm. Og hele manuskriptet i forhold til, hvad jeg skal sige, det er jeg selvfølgelig ikke gået i gang med endnu. Kommer vi med der, så og sådan høre de store bevægende tanker omkring? Ja, og så, Købsgaard, så har jeg faktisk tænkt mig at lave videoen lidt anderledes i år. Og derfor kunne jeg faktisk godt tænke mig at høre, om jeg måtte låne dig 10 minutter i dag. Det må du godt. Til lige sådan lave et lille interview. Og så må du jo se, om du kan finde på noget pænt at sige. Ja. Jeg får ikke noget manuskript. Altså, der er ikke nogen ord, jeg skal sige, vel? Nej, det er bare lige fra hjertet. Det er fra hjertet. Der bliver heller klippet noget ud af det, jeg siger. Gør du det? Det kan meget vel være, at vi får det klippet, ligesom det passer os. Så har jeg et par hjemmesider, som der også lige skal arbejde en del på. Den ene, det er for Mayday Film, et filmselskab inde i Aalborg, som er ved at få lavet en, det kan jeg godt lige løfte sløret en lille smule for at sige, at det bliver en fed hjemmeside. Det bliver en endelig kom. Det har været udfordrende, fordi det er så kreativ en virksomhed, og de har virkelig haft nogle fede tanker med, hvordan de gerne vil have deres hjemmeside, og det bliver mega godt. Ja, og ellers så er vi jo også i gang med det her projekt for Ekofonden. Der er vi i gang med designfasen af deres nye hjemmeside, og det er et ret stort projekt, så der skal vi også lige være godt med, inden vi går på juleferie. Og så har jeg været ved at sidde og arbejde på budgetter og sådan nogle ting for næste år. Hold da kæft, mand. Ja, fordi der sker jo mange ting og sager til næste år. For det første, så skal vi have tænkt over, hvad vi skal gøre herinde, fordi der kommer jo... Du får en praktikant, ja. Andreas. Jeg får en praktikant, Frederik. Og til 1. februar, så kommer der jo en person mere iblandt os her i Skarp. Mere vil jeg faktisk ikke lige sige om det nu. Det bliver sådan en cliffhanger. Men er det okay? Ja. Nu har jeg det okay. Det er godt. Nå, jamen velkommen til, Mads. Ja, tak. Du er godt i gang med gårdsdagens blog. Men altså, hvor lang tid har du tænkt dig at skal sidde med det der? Jeg tænker resten af dagen. Du skal også til i gang med den her nu. Nej. Ikke? Der er sådan set rigeligt at se til. Jeg giver det 10 minutter. Ja. Vi skal også lige have... Det her, det er projektstyring, det vil noget, hva'? Ja. Kom i gang. nej, ved I hvad? Jeg har en lille overraskelse. Nå. Mig og Honda, vi har altså lavet konfekt her i weekenden. Honda er en rigtig sød hund, men hvis Honda har været med til at lave det, så siger jeg pænt nej tak. Det har han. Han sad fint og kiggede med. Okay. Så skal du ikke smage? Det ser godt ud. Det er konfekt. Ej, den er god. Der er både nougat og chokolade og marzipan og... Det er rigtig god. Skal du også have en? Jeg spiser ikke, når børn har lavet. Ikke dumt. Nej, de er faktisk gode. Det er faktisk rigtig godt. Ja. Jeg tager også lige en bedre en. Hvad er det jul? Hey Mads. Hey Morten. Jeg har jo lige vist dig noget spændende. Nå, hvad er det? Hvis du kigger ud af vinduet en gang her, så kan du jo se et lille mesterværk, jeg har kreeret. Du ved, businessparken, det er jo ved at renovere. Nå. Der har vi lavet det lille byggebanner, der er derude. Man kan jo ikke se det herfra. Mads, vent lige der. Wow. Har du nogensinde set et flottere banner? Ja. Okay. Hvad er du i gang med? Vi skal jo have vloggen op. Den første. Ja. Yeah. Ud af 5. Ja. Ja. Kom i gang. Husk at spise lidt konfekt til, Mads. Jeg gider ikke smage Hondas konfekt. Hvorfor tager du ikke ind? Du så da, hvad der ulækre de var. Okay. Altså, hvor lang tid det går? 3, 2, 1. Så, kære vlog, nu har jeg fået strenge ordre fra Mads derovre, at deadline for denne dags vlog, den er ved at være der for, at han kan nå at redigere den til i morgen. Mere når vi vist ikke rigtigt er med i dag. Jeg sidder lige og ved at redigere lidt på videoen til Midtvejs Auto. Ellers så i morgen, Mads, det er jo der, vi skal optage vores year in review. Det bliver jo den store dag. Det bliver rigtig spændende. Se med igen i morgen, hvor I endnu en gang er på besøg hos Danmarks bedste reklamebureau. Og jeg får lige en lille besked i min øresnegl her. I skal huske at like and subscribe. Ej, okay, det var lidt cringe. Så. Vi ses. Hej.